Velkommen til episode 32 af Technolution. I dag kun indholdende mig, fordi jeg ikke har kunnet fat i Martin. Oh no. Ikke så godt. Nej. Altså, det har været lidt længe siden, at I har fået den forrige episode af Technolution. Og jeg tror nok, at vi skippede den i mandags, fordi vi ikke havde noget footage der. Simpelthen. Ja, jeg har ikke fået snakket så meget, Martin. Ja. Jeg har haft temmelig travlt med en naturvidenskabelig eksamen og skorstås. Jeg fik heldigvis 12. Men i hvert fald, så var der en rapport, der skulle skrive sådan en masse lektier og stile og sådan noget. Så jeg har ikke haft så meget tid, og jeg har slet ikke fået talt med nogen af de andre. Så. Men i hvert fald, så tænkte jeg, at jeg lige ville lave en lille episode til jer i dag. Fordi I er sådan dejlige mennesker. Og vi har også fået over 150 subscribers, hvilket er rigtig, rigtig dejligt. Fordi for bare 8 måneder siden startede vi den her kanal op. Sådan, siger jeg kunne se. Sådan rigtig startede op. Vores kanals fødselsdag er egentlig den 16. januar. Men der gik helt til den 24. april, før vi reelt uploadede noget. Så man kan jo egentlig sige, at vi har været i gang i 8 måneder. Og over 150 subscribers på 8 måneder, det er noget mere, end hvad vi reelt havde regnet med. Og det er vi rigtig glade for. Vi er rigtig glade for vores subscribers, som virkelig er en del af det her. Virkelig ved os det bedste. Og bliver ved med at se vores indhold. Lige meget hvor dårligt eller hvor dumt det er. så er I stadig trofaste og ser det for det meste. Ja, det kan I i hvert fald se på vores visninger, at de fleste af jer gør. Og det er rigtig dejligt. Så jeg vil lige sige tak til alle jer 100 subscribers. Og så tænkte jeg, at den her task for i dag, bort, den har vi jo så ikke fået gjort så meget ved. Sådan rigtigt. Så jeg tænkte, at jeg vil lave nogle stier, noget soveværelse, og så den dør, vi har derovre, som vi bliver ved med at ødelægge hver gang vi skal ind og ud, og så bygge op igen. Den vil jeg lave automatisk med nogle pistons og sådan noget, som bare skulle trykke på knap, og så kunne du komme ud. Så jeg tænker, at jeg lige gør det, at fordi jeg ikke vil bruge den der, det tager det mange af vores ressourcer. Noget til meget kold. Nej, jeg går ud og farmer nogle træer. Det gider I sikkert ikke se på. Nej, ved du hvad. Lige hvad. Vi finder nogle sandlings. Ej, ja, Christian, hvis du ser det, så har vi slet ikke ordentligt vores kister. Og vi er også lige næsten. Kreative saplings. Men i hvert fald, så har vi jo det her rigtig gode sted herovre, hvor vi for mange, mange episoder siden plantede træer. Jeg tror faktisk stadig nogen. Fantastisk. Så der vil jeg lige gå over og plante nogle træer og høste dem. Jeg har en aks. Yay! Jeg er glad. Så fik vi lavet sådan en stor mur, en træ, lige her. Eller, jeg fik lavet, men det betyder ikke meget. Så den vil jeg lige, og så jeg tror jeg, at jeg lige speeder den op for jer.
Så er vi så kommet til den besværlige del, hvor vi skal have taget alle de her små stumper ud. Derfor jeg elsker at hugge oak trees. De altid laver de her forgreninger. Og det bliver rigtig store. Det tager så lang tid at fjerne dem. Det er helt vildt irriterende. Men sådan er det nu da. Og jeg har efterhånden fundet ud af, at det er en rigtig god idé bare at gå op. Med de her woods. Woods. Derp. Regner det? Nej. Det blæser bare. Madness. Eftersom at vi stadig har det travlt, det er nu er blevet jul, rigtig jul, og ikke bare sådan jul i måneden, så kommer der kommer nok ikke nogen ud af Tech Illusion på den 24. Fordi det er juleaftens dag. Så. Selvom det er nok, så får I nok ikke noget Tech Illusion der. Gengæld, så kan det godt være, at der kommer noget ud den 27. Som sådan dagen lige mellem de to fantastiske 24. og 31. december. Fordi, ja, I er så heldige at have os, som laver masser af kvalitetsvideoer til jer. Ja, og så kan det også godt være, at der kommer ind nytårsaften. Sådan. Nytårsaften, ja, et eller andet. I forstår vel, men det kommer lidt an på, hvor meget vi ligesom får lavet. Så det kan jeg glæde jer til. Det er rigtig, rigtig sjovt. Vi skal prøve at se, om vi ikke kan få noget til at eksplodere et eller andet. Vi skal have noget fyrværkeri. Og så tror jeg faktisk, vi er færdige med at hugge de her træer. Klør lige. Og så bliver det også mørkt. Hun kan sgu da rigtig hurtigt nu. Sgu da. Det blev ikke helt. Godt. Så vil jeg lige lade det de spawne af det her. Så vi kan få en masse saplings og resten af det her træ. Ja, så fik vi jo lige hugget det ned. Det blev alligevel til næsten 2,5 stack wood. Hvilket ikke er helt lovligt. Så nu vil jeg prøve at gå tilbage til basen. Uden at blive skudt alt for meget dødskelet. Dejlige syn af sugar canes. Hvis det nogensinde bliver aktuelt, så kan I nok godt få lov til at se sugarcane bag. Hvis I virkelig godt vil, så kan I godt få lov til at se sugarcane bag. Som virkelig er et pragt eksempel på sugarcanes. Godt. Hvad er det nu, jeg skulle bruge et træ til? Nå ja, det er for stier. Så bruge det til stier. Så jeg har lyst til at grave ind her, så lave det til storage rum det her. Kæft, de kører langt. Så skulle vi ikke lige prøve at se, om jeg kan gøre det. Så tager vi lige forfra. Så er det også, hvad vi kan gøre Christian lidt glad. Fordi han klager jo over, at vi ikke helt har ordentligt vores ting. Det har vi heller ikke. Det må I bare ikke fortælle mig. Så lad mig nok se den her.
lave zombie. Det der, det er bare ikke godt nok. Fy. Jeg elsker de zombier der. De er simpelthen dumme. De tror hver evig eneste gang, at de bare kan lege med mig. Og de kan ikke finde ud af. De kan simpelthen ikke finde ud af, at de ikke kan lege med mig. De fatter simpelthen bare ikke, at det ikke kan lade sig gøre at lege med mig. På den grund, så er de bare så dumme, at de ikke fatter det. Kan vi lide det nu? Nej, det kan vi ikke. Nu er der en lidt nye versioner. Der. Sådan der. Så blev det lige slut. Tænk det på sådan her. Så flyttet alle de kister derind. Det tror jeg lige, jeg gør. Vi ses når jeg fald. Det er fantastisk. Se, tools, ticket, blocks, couple. Så vi har tools her. Ticket her. Way. Og blocks. Tilfældige blocks. Alle blocks. Og cobblestone. Flipper ind. Og her har vi Ores, Misk Drops, Misk and Drops, Dirt and Gravel, den og Veggies, som en masse Ores, fantastisk, og Misk and Drops, og der er mad også, fordi det er det bare, og så Misk Dirt, fordi Dirt er Dirt, og det skal til at være Gravel, de pisser til, når man er, og Veggies er top, fordi jeg lige på siden, så er der to furnaces, og en lille crafting table i gulvet. Det er meget smart, ikke? Og så har vi fået fjernet en masse kister herfra. Og det er rigtig, rigtig dejligt. Så har jeg fået lavet lidt om på det her. Og den er kommet lidt tom, den her. Og alle de her ting skal egentlig bare over i veggies. Så. Ja, ja. Det er jo rigtig godt. Det er rigtig, rigtig godt, godt. Så tænkte jeg lige, at jeg ville lave sådan en rigtig fint gulv her, til de der stier, og så bagefter tage soveværelsen. Så jeg tænker lige, at jeg lige laver en plan, og så optager jeg det, mens det er reelt, og så speeder jeg det op for jer. Det kommer til at være rigtig, rigtig sejt. Nu skal bare se. Good. Så begynder lege. For her kommer jeg. Ja, altså, det blev meget pænt. Du
synes jeg. Klip bare lige det her. Nej, ikke for lidt. Og så lavede jeg lige den lidt for stor. Sådan der. Det er ikke så dårligt. Færdiggjort. Så kan vi tage soveværelset. Fordi det ligger sådan lidt midt i det hele. Så jeg tænkte bare sådan lidt at flytte lidt derind. Som selvfølgelig er dækket af jord. Fordi den væg pillede vi ikke ned. Der er mit bord på mig. Men det bør i hvert fald blive rigtig, rigtig godt. Nu skal jeg så huske, at jeg skal sove i den. Det skal Martin også. Vi har godt nok ikke startet så langt fra spawn igen, vel? Men altså, det er lidt ufedt. Det går så langt. Der. Og der, tænker jeg. Tænker vi bare lige fjerne det her. Og det. Lop. Jeg river der igennem det gulv der. Det er der aldrig nogen kommer til at se alligevel, så det er egentlig så godt at gøre. Sejt. Den her diamond drill er så kraftig, at man bare skal tappe på musen. Ellers så river man fandme det hele op. Det gør man nogle gange alligevel. Godt. Og så tænker jeg. Sådan der. Og så lige sådan her. Så måske lige for at give det lidt ekstra karakter. Så ser sådan to der. Oh, det ser ud som om det virker. Fantastisk. Jeg ikke bliver fakta. Henter lige nogen. Henter min nølleagte sti. Så man kan løbe hen over. Det er faktisk det, jeg gik efter med de der half-slaps. Half-slaps. Wow. Ninja. Tjekker både sin telefon og løber igennem grotten. Tjekker vi lige lyset. Det er rigtig godt lys. Det er rigtig, rigtig godt. Så måske sådan et billede her. Jo, skal vi sætte et billede der? Det synes jeg. Sådan 2x2 billede. Så kan jeg bare lige have nogle sticks og et stykke uld. Nogle sticks. Det hvis jeg husker rigtigt. Jeg har rigtig aldrig lavet paintings i Minecraft, så det er temmelig godt, at jeg kan crafte en recipe. Slam. Kom så. Måske. Kom nu. Den anden er bedre. Hvis der altså er flere af de her 2x2. Mener der. Kom så. Sådan der. Det er en bedre en. Det synes jeg. Så det ligner det alder lidt nu. Nå, det gør ikke så meget.
satte sig lige lidt gæld i halsen der. Det vil sige, at det vil være dejligt med et guldtæppe. Det kan vi faktisk lave, fordi vi har masser af får. Ja, masser, vi har får. Og vi har sakse lige lidt. Køster med det her med, så vi ligesom kan få flere får. Nå, jeg synes, jeg skal en creeper nu, så jeg var væk for at lave storage room, rummet, så satte jeg noget kylling over i vores electric furnace. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det der majsplæsning, men det er ikke lige godt. Jeg ved ikke, hvad der sker for mit smag. Det er heller ikke særlig godt. Jeg er nok bare træt, ligesom jeg altid er. Amazing. Prøv lige at se, hvor fint det er. Det er da bare helt vildt dejligt. Det er bare helt vildt dejligt. Så har vi gjort de to ting. Og så vil jeg lige se, hvor meget tid der er tilbage. Og hvis der er nok tid tilbage, så laver vi lige en sidste ting, inden vi slutter af. Jeg kigger så på tiden, og vi har ikke tid til at lave døren. Men lige inden vi slutter af, vil jeg lige spørge jer, om I synes, vi skal gå over til Feed the Beast i stedet for Take It. Så bare behold verden, og så tage den med over. Det kan godt blive lidt besværligt, men jeg kan godt få det til at fungere. Om vi skal gøre det, eller om vi bare skal blive ved med at spille på 1.2.5 i Take It. Og ellers så vil jeg ønske jer en rigtig, rigtig god jul til jer alle sammen, fordi det har I virkelig fortjent. Og nu er sådan nogle dejlige subscribers, de fleste af jer, og selvfølgelig også nogle dejlige viewers. Så I må have en rigtig, rigtig god lille juleaften. Juleaften, første juledag, anden juledag, og juleferie. Det er det, man bør have i juletid. Sammen med sin familie og sine venner og sine bekendte.